Hej alle sammen. Det er Jane fra Mindful Making, og det er en live session i dag. Den skulle have været på YouTube. Der er bare en cirkel, der kører, så jeg flytter det her over på YouTube i stedet for. Eller herover på Instagram i stedet for. Og jeg håber, at jeg kan se, at der er nogen, der er kommet med herover. Så tusind tak for det. Det skal jo det skal jo gå galt. Men jeg håber, at I kan finde herover. Og har jeg jo så det er lidt forvirrende. Jeg har YouTube kørende på min skærm foran mig også, men lad os se, når I kommer ind. Så jeg vinker til jer alle sammen, og tusind tak for jeres tålmodighed endnu en gang. Jeg ved ikke, om man kan skrive kommentarer og så videre på det her medie, som man kan i YouTube. Men ellers så må jeg gerne skrive en kommentar. Jeg ved ikke, om det fungerer. Altså, det er jo et helt nyt medie. Så tusind tak for jeres hjælp og jeres tålmodighed. Nogle gange så tænker jeg, hvorfor kan det ikke bare lykkes? Bare nemt. Men sådan skal det ikke være altid. Men dette er egentlig den 10. episode af Mindful Making Live. Og det er sådan lidt af et jubilæum. Jeg kan se, der kommer kommentarer igen, og det er så dejligt. Tusind tak. Så er det det hele værd. Det bankende hjerte og et højt puls og sådan lidt varme af spænding. Nå. Men det går alt sammen. Nu slukker vi lige den her YouTube. Den går vi ned. Så forlader vi den. Så kan vi koncentrere os her. Så velkommen til, og tak fordi I fandt vejen herover. Vi starter igen. Det er Mindful Making Live, og det er nummer 10. Og det er jo sådan den første runde fødselsdag. Og så sad jeg i eftermiddag, da jeg skulle finde ting frem til i dag, og så tænkte jeg, ja, jeg tror jo simpelthen, at der måske har været en, måske 2, der har været ude i tekniske vanskeligheder. Jeg ved ikke, måske jeg skal øve mig lidt mere, eller også så er det lidt tilfældigt, hvad det er, der sker, fordi det er forskelligt hver gang. Anyway, that's the story of this live session. Men jeg hedder jo Jane, og jeg er en kvinde bag Mindful Making, og jeg strikker meget, og det ved I alle sammen, fordi I har sikkert været her før og set nogle af mine YouTube-videoer før. Og det er tirsdag den 11. august, og jeg sender her fra min stue i Allerød. Jeg er meget glad for mit hus her. Der er stadigvæk grafisk hvidt på væggene, men der begynder faktisk at være møbler næsten i alle rum. Det har været en proces med at flytte fra den anden ende af verden og komme ind her i 1. april. Og så skaffe møbler og finde mig til rette, og det lykkes meget godt. Så det er rigtig dejligt, at I er her. If there are any non-Danish speaking viewers, welcome. This live will be in Danish. You are more than welcome to stay and listen to our beautiful language and get the visual experience. The English podcast will return. I'm preparing to record the next couple of days and more. It's actually editing the videos, but that will happen soon. Tilbage til Mindful Making Live på dansk. Sommerferien er slut. Det er den i hvert fald for mit vedkommende, og jeg tror også for de fleste af jer. Der kan jo være nogen, der stadigvæk er heldige at have lidt augustferie.
Det er stadigvæk sommer, og I kan se, at solen står stadigvæk ind af vinduet. Og jeg har nydt sommeren. Det har været dejligt, og der har været en del tid til at strikke. Så det vil vi selvfølgelig snakke om i dag. Og jeg kan jo starte med, hvad jeg har på. For det er vist egentlig ikke har set endnu. Hvis I var med på den sidste live, eller på en af YouTube-videoen, har jeg vist, at jeg har strikket på den. Og den hedder Ulala, og det er et design af Isabel Kramer. Jeg har den ikke her. Jeg tror, den er fra 2020, så en ældre sag. Og jeg har strikket den i tynd line i en blå farve, som, ja, obviously, en blå farve. Den er nu udgået, den farve. Den har liggende i nogle år i mit lager. Og den har det her lace mønster ned foran, så altså, jeg synes lige måske sådan en tanktop under. Ellers så bliver den vist lidt for sjov. Korte ærmer og lidt bred, og jeg ved ikke, om jeg kan rejse mig op her. Sådan her. Det bliver lige meget. Sådan lige under hoftebenet, så jeg synes en fin længde til mig. Tynd line, og jeg brugte, jeg har siddet og ajourført i dag, 780 meter. Og det er knap 4 nøgler, så jeg er inde i det fjerde. Sjov at strikke, nemt mønster efterhånden. Der er noget med, at jeg tror, at man skal strikke 3 vrang sammen på hver fjerde pind, men det gik meget godt. Så den kan jeg klart anbefale. Og som vi har snakket om før, eller jeg har sagt det før, så kan jeg jo rigtig, rigtig godt lide tynd line som et sommergarn. Ja, så den var klar til, jeg gik på sommerferie. Og vi skal jo i dag, i denne live, skal vi tale om sommerferie, hvordan vi har haft det, og hvad vi har lavet, og hvad vi har strikket på. Jeg har været så heldig at have været i Slovenien på sommerferie med min brors svigerinde og 2 af deres børn, og jeg havde mine 2 drenge med også. Vi var der i 11-12 dage i en uge i Piran, som er en havneby, kystby. Gammel med sådan 1 meter brede brostensbelagte gader op ad sådan en skrant. Meget, meget smuk. Og så der var jo ingen biler derinde, og man kunne sådan lige tage et håndklæde om, og så dykke ned igennem byen, og så hoppe i vandet. Det var meget, meget dejligt. Så kørte vi til Ljubljana og så VM-finale der på en bar. Var der et par dage, også en rigtig, rigtig fin by. Jeg tror, vi var der 2 overnatninger. Og så kørte vi nordpå og var forbi Bled, som har en meget, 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 meget smuk natur. Og blandt andet sådan en turkis-grøn sø, meget, meget smuk. Gik vi en tur op, og så videre til Østrig, hvor vi var et par dage også. Og så hjem igen, og så har jeg været en tur på Gotland også. Meget, meget, meget dejligt. Meget dejligt at være på Gotland. Det kommer der meget mere af, og også noget sådan lidt video fra ferien i min engelske YouTube, når den er klar. Og jeg har jo selvfølgelig strikket, og det er faktisk blevet til en del sommerstrik. Den her var jo så færdig, inden vi tog afsted. Og jeg er jo ret glad for det her garn tynd line, så jeg var oppe hos Barok Strik, hvor jeg arbejder en gang imellem, og jeg har jo så købt lidt garn med rabat. Og jeg har strikket Peony Tea. Det er denne.
fine med mønster heroppe i bærestykket. Den har forhøjet nakke. Og den sidder rigtig fint. Og det her sådan et minimalt begrænset mønster i bærestykket. Den er endnu ikke blevet vasket, så der er stadigvæk lidt ujævnheder i forhold til den her, som er meget mere jævn, så garnet falder bare rigtig fint ind med hinanden, når den bliver vasket. Jeg har brugt 3 nøgler af tyndt linegarnet, og 3 hele nøgler af tyndt line til denne her. En del har været uvenner med lace-mønstret her, og det kan jeg godt forstå, fordi det er simpelthen forkert. Diagrammet er forkert. Når man skifter fra den ene omgang til den anden, så skal man fifle lidt med, hvornår begyndelsen af pinden sidder, den næste runde sidder. Nu kan jeg godt se, nu bliver det lidt mørkt, og solen går væk. Sådan. Så det skal man fifle lidt med, for at få det til at passe. Det er simpelthen ikke rigtigt det, der står i diagrammet. Så jeg kan godt forstå, at der er nogen, der har været ved at få grå hår af den oplevelse. Det er Peony Tea. Den er designet af Sandnes Garn. Det er faktisk en gratis opskrift. Den hedder faktisk Peony Sweater. Så jeg har jo så modificeret den og lavet den med korte ærmer. Den er her. Men den er designet til tynd line. Og det passer fint med strikkefastheden og størrelsen, og jeg har strikket størrelse 2. Så det er Peony Tea fra Sandnes Garn i tynd line. Det var det projekt, jeg strikkede på vores ferie, faktisk hele vejen. Så den blev startet under ferien og færdiggjort på vejen hjem i flyet. Så det var et rigtigt ferieprojekt. Inden vi tog afsted, var jeg begyndt på en hørsag. Og det er nu ved jeg ikke, om det er omvendt for jer, spejlvendt, når I ser det, men den hedder Agave. Og meget smuk mønster design, og det er Yumiko Alexander, der har designet den. Og den har jeg kigget på længe og tænkt, den vil jeg meget gerne have. Jeg havde noget hørgarn på lageret, noget jeg havde købt i Australien, og jeg havde tænkt, at jeg bare ville strikke den med enkeltråd, men det blev jo ligesom et fiskenet. Det var alt for åbent. Så jeg var på jagt efter en følgetråd, og jeg valgte en silketråd, 100% silke, fra Ito, den der hedder Kino, og nu har jeg lige noteret det her, det er oatmeal farven, og I kan se, hvordan det blev. Det blev nemlig super godt. Det blev super godt. Den har sådan en naturlig sandfarve og passede super godt med den hørtråd, jeg havde. Så den er jeg blevet meget glad for. Nu vender jeg lige ser ryggen her. Halsudskæring er jo sådan en bådudskæring lige over. Og det her, det er fronten, hvor den har en ekstra agaveblomst for neden. Bred model, lidt kort, perfekt ud over en kjole. Og jeg har brugt den et par gange. Den er ikke blevet vasket heller endnu. Så den folder sig nok også ud og sætter sig, når den lige kommer i og får et lille bad. Jeg valgte de lange, de er jo ikke lange, de er sådan ned under albuen ærmer, hvor der ligger et enkelt mønster ned på toppen af ærmet. Og der er 2 muligheder. Der er sådan en flutter sleeve.
Send a request. Cancel. Sådan. Men jeg valgte jo så det her lange ærme, og den er jo så uden indtagninger til ærmer, så det er sådan lidt et åbent ærme, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Og så har den her sommerlette struktur. Jeg vil sige fabric eller fabrik, men stof. Og jeg brugte næsten et comb. Jeg brugte... Ej, det kan jeg ikke huske. Jeg skal se det her i. Jeg har brugt 900 meter af hver, og jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget der er i et cone. Jeg har brugt 2 cones af Kino, eller Itogarnet, som ser sådan ud i label. Så der er faktisk ikke rigtig noget tilbage andet end. Havde jeg her, troede jeg havde her. Det har jeg ikke. Det har jeg fundet frem. Jo, det er, hvad der er tilbage af 2 cones. Jeg har også købt op ved Barok Strik, så jeg har fået noget rabat. Rigtig, rigtig dejlig garn. Det er ikke sidste gang, jeg strikker af det. Meget, meget skønt. Så Agarde af Yumiko Alexander kan anbefales. Og jeg glæder mig til at bruge den meget mere. Og også her i sensommeren tænkte jeg mig også bare med en top indunder. Ja. Hvad? Jeg synes, den er flot. Hvad siger I? Er den ikke flot? Meget, meget lækker. Lige sådan, som jeg havde tænkt, den skulle være. Så det kan anbefales en tynd hørtråd sammen med en silke. Meget, meget lækker. Så har jeg jo... Så skulle jeg jo også... Jeg havde simpelthen 3 projekter med, fordi jeg var bange for at løbe ud af garn. Tak. Den er super fin. Fin mønster. Ja, tak skal I have. Tak skal I have. Ja, den er rigtig, rigtig fin. Den her var næsten færdig, da jeg havde den med i flyet afsted på ferie. Så havde jeg garn med til den her på ferie. Og så tænkte jeg, nej. Hvis nu jeg ikke kan garn nok, så må jeg have I med til et 3. projekt. Og egentlig så havde jeg tænkt et vist projekt, jeg skulle have med, men der skulle jeg vinde garn op, og jeg kan ikke finde min garnvinder. Den der paraply til at holde garnet. Så jeg måtte ned i kælderen, hvor mit garn ligger i øjeblikket, og finde et andet projekt, eller noget andet garn. Og så fandt jeg, nu er der lige sådan nogle snutter tilbage, men sådan noget multifarvet i sådan nogle, høstfarver, efterårsfarver. Og den anden var meget mere muted. Det hedder støvet i farven. I det andet, jeg havde 3 skeins, som jeg har fået af en veninde i Australien. Og så tænkte jeg, hvordan gør jeg lige med det? Men jeg har simpelthen skiftet for hver omgang med to nøgler. Og så skulle jeg på jagt efter et projekt, og jeg har valgt min hukommelse. Jeg har valgt Flow Loop V-neck, og det er et design af Other Loops. I opskriften, eller på mønstret, er den strikket i sådan en flot cremefarve. Og jeg har jo så valgt at sætte de her multicolor nogen, hvor det sidste nøgle, det er her. Hvis man kan se det. I sådan flotte efterårsfarver, grøn og orange og lilla og meget, meget flot. Det sætter jeg så sammen med en super soft i farven Donkey, så det bliver sådan en mørkebrun med den her med. Og jeg er faktisk færdig med kroppen.
Se, bliver det ikke pænt? Hvis I kan fornemme det her spil af orange og grønt. Det er svært. Herover ser det lidt bedre ud på min telefon. Og den bliver lidt, det er en blå time, så måske noget af det blå træder frem, og ikke helt så meget af det flotte kobber. Nej, ikke kobber. Kobber? Jo, rødt kobber. Ikke når det er grønt, men når det er rødt farve i. Og meget godt mønster. Den har været sjov at strikke indtil videre. Der er sådan nogle snydesnoninger nedad. Og starter her om i nakken med et vandret stykke. Og så ellers herned i V-neck. Ja, den er meget velbeskrevet og meget klogt design. Måske har jeg lavet den lidt for lang. I virkeligheden så skulle jeg have stoppet herop. Og så have lavet, og så sluttet ribben her med en 8 cm rib. Og det er jo så sådan en med de der snoninger, der er lavet som rib. Og måske travler jeg den op, og så går tilbage til, det skal jeg lige se. Og kan jeg ikke lige helt finde ud af, hvad jeg gør ved den her rullekant her. Det er en italiensk aflukning med de der 2 forberedende runder med vævestrik, inden man lukker af med italienske med nålen. Men jeg synes, den ruller meget. Ja, den er ikke flot, den her V-udskæring. Jeg har ikke læst opskriften igennem. Jeg er lidt spændt på, hvad man gør, om man skal lægge en belægning i heroppe. Men det er meget tjekket med den her, synes jeg, den her med to kolonner ned, eller 2 rækker ned. Og så, det er jo det her, jeg har tilbage af det farvede garn. Så jeg tænker, at jeg vil prøve at strikke 2 ærmer på samme tid. Så, fordi jeg ved simpelthen ikke, om der er nok til et helt ærme. Så bliver det noget med at strikke noget ned, og så måske lave noget stribeforløb nederst, ellers så bliver den bare lidt kortere i ærmet. Men et meget dejligt projekt. Dog tog det lidt tid og sådan styre garnnøglerne, når man strikker med 2 eller med 3 garnnøgler ad gangen. Det tog lidt tid. Den var ikke så nem at have med, fordi man ligesom skulle have det der plads til at styre garnnøglerne. Men jeg er meget tilfreds. Det bliver et meget lækkert vinterstof. Jeg har strikket på en 4,5 mm. Og det har taget en 3 ugers tid. Og så har den sådan lige ligget stille, fordi at jeg jo ikke kunne finde den der garnvinde. Så jeg kunne ikke få vundet det sidste garnnøgle op. Men i dag kom et garn, sådan en vinde, jeg havde bestilt, og en, der står på bordet, i stedet for sådan en paraply, der bliver sat ind på en hylde, og så det fungerer super godt. Så nu har jeg vundet garn op, og jeg kan begynde at strikke ærmerne, og det tror jeg vil sætte an til her efter, når vi er færdige her med denne lille live. Hvis du er lige kommet ind, så er det Mindful Making Live, som skulle have været på YouTube. Der var bare slet ikke hul igennem til internettet, så vi hoppede herover. Og sådan må man jo finde løsninger, når teknikken teknikken driller altid. Jeg ved det ikke, hvad det er. Nå, skål i kaffe. Imens jeg har ventet på, at den her garnvinde kom,
den ankom, så skulle jeg have et par små ting at strikke på. Så jeg gik i kælderen og fandt noget bomuldsgarn, for jeg tænkte, ja, men så kan jeg da strikke nogle karkluder. Det er da så nemt. Og så kan man også gå med det, når jeg går til arbejde. Så går jeg der og strikker. Så jeg havde noget, lidt sådan en 12 bomuld, en kraftigere bomuld, i denne her brændte orange, der havde 2 nøgler. Så det kunne blive til 2 karkluder. Altså det er jo ikke spor interessant, men stadigvæk, det er 50 masker. Det er ret rillestrik frem og tilbage, indtil der er et kvadrat. Luk af. That's it. Det tager en dags tid at strikke sådan en, når man sådan kan strikke på den på vej til og fra arbejde. Der var så lidt til overs, så der satte jeg det sammen med en sort. Så den så sådan ud. Også en kraftig bomuld. Og jeg har strikket på pinde nummer 4. Så det var da et sæt. Jeg tænker måske, at der er nogle unge mennesker, som flytter hjemmefra og kan få en lille indflyttergave sammen med noget andet. De vil ikke bare have karklude, det synes de er lidt træls. Men ja, der var der lige 3. Og så var jeg jo så godt i gang, så jeg var nede og finde noget andet, noget Karen Klarbæk garn, jeg har købt for mange år siden. Og det var sådan en intention om, at jeg ville lave sæt med noget mønster og træfarvet klude, og sådan lave sådan nogle opskrifter på det. Lidt som sådan en 50 klude design, eller... Det bliver ikke, så nu skal garnet jo selvfølgelig bruges, og jeg startede med sådan noget, der er lidt grøngult. Et sæt, så her er en i en ensfarve. Og så kunne der så blive til det her stykke på den næste. Og så satte jeg det sammen med de næste farver, jeg har, som passer til, eller i den samme sådan farveskala. Så det blev denne. Der har jeg så slået, det er sådan en almindelig 8-4 eller 4-8 på pinde nummer 3,5, tror jeg. 3,5, 3,25-agtig. Det kan jeg ikke huske. 3,25. Så satte jeg de der til, og det er så 55 masker, undskyld, 3,25 til et kvadrat. Så synes jeg, de får en fin størrelse. Så det var 2. Og så er jeg så gået videre med mellemfarven. Der kan så blive en hel af mellemfarven. Og så kommer der en i den lyse farve også. Og så når resterne, dem må jeg jo så gøre sammen til en stribet model, eller putte den sammen med noget andet, nogle af de andre jeg har. Jeg har nogle blå, og så nogle turkis, nogle og noget sort-grå. Så det bliver bare sådan en indimellem ting. Og når jeg vil gå, jeg kan nemlig rigtig godt lide at gå og strikke. Om farverne eksisterer stadigvæk, ved jeg ikke, men det er en Karen Klarbæk, den står her. Og det er nummer 7, og nej, det er det ikke. Det er nummer 44, 39 og 21. Så de er jo i gang som sådan noget indimellem. Det er sådan set, hvad der er på pindene i øjeblikket, så jeg skal videre med min... jeg kan aldrig huske, hvad den hed. Flow Loop V-neck fra Other Loops, den skal jeg jo videre med. Trøje, og så, fordi jeg jo så har fået en garnvinde, så har jeg bundet mere garn op i dag. Og det var det, jeg egentlig havde tænkt skulle være mit sommerprojekt. Det her er fra Knit by Moltrup. En håndfarvet mohair og så en ufarvet yak silke merino.
som jeg skal sætte sammen på og strikke på en pind 6. Og jeg havde tænkt, at den bare er en almindelig ragland. Men måske, så var jeg også ved at tænke, jeg kunne jo også bare være kedelig. Men jeg kunne også bare lave en ranunculus. Monster kedeligt. Men den er jo pæn. Eller en love note. I sådan lidt en åbent lidt. Jeg har ikke helt bestemt mig nu, hvad det skal være. Men det glæder jeg mig til at få på pindene. Slutteligt vil jeg sige, at i den kommende weekend, der er der jo fiberfolk i Roskilde. Og nu skal vi se, så siger jeg kommer lige en kommentar, jeg lige læser op. Jeg har brugt noget af min ferie på at strikke karklude, en lille pæn opgradering til køkkenskuffen og en anden farve til badeværelset. Det er nice. Det er nice, fordi de kan jo også bruges som sådan en face washer. Rigtig dejligt i badeværelset. Fiberfolk på lørdag kommer jeg til Roskilde, så hvis nogen af jer kommer også, så må I endelig sige hej. Og jeg skal da ud og gramse noget garn. Jeg ved ikke helt, hvad pengepunkten siger, men der kommer højst sandsynligt lidt med hjem. Jeg har ikke bestemt, der er ikke noget, jeg går efter. Jeg må se, hvad der lige falder i smag, eller hvad jeg synes skal med hjem. Jeg skal følges med Tina fra Hverdagsro, og Vilma, tror jeg, og Strik med Nelle. Vi skal have morgenkaffe sammen, og så følges vi ad. Så det bliver rigtig hyggeligt. Og så på søndag den 16. så er der livsstilsmesse i Hillerød, op ved Frederiksborg Slot. Så der skal jeg da også op, og jeg skal afsted sammen med min veninde Annette. Og det bliver rigtig hyggeligt, og der skal rundt der. Og så i næste uge, så kommer min datter fra Australien. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til, at hun kommer til Danmark. Det blev en lidt anden live, end jeg havde tænkt. Jeg ved ikke, hvad der sker med optagelse af sådan noget her. Tak Annette, jeg glæder mig også til dit. Det bliver hyggeligt. Jeg ved ikke, hvad der sker i det her format, om det gemmes, om man kan se det igen eller noget. Når mor Connie, hun skriver, desværre skal jeg passe børnebørn, og de gider nok ikke fiberfolk. Nej, det gør de nok ikke. Nå, men jeg vil slutte af for nu, og så endnu en gang undskylde, at simpelthen ikke var hul igennem på YouTube. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan ikke fikse det, men jeg håber, at I havde en hyggelig stund alligevel. Så jeg glæder mig til, at vi ses igen, og også ude i den virkelige verden. Kom endelig og sig hej. Tak for i aften, og tak fordi du så med. Vi ses. Hej.